Efter partierne har udskiftet deres kandidater, så fortsætter vi vælgermødet. Den sidste del af vælgermødet. Nu, god fornøjelse. Der har været vi starter med en spørgsmål igennem Messenger fra Jens Kleismidt fra Upernavik. Værsgo. Spørgsmål til samtlige partier. Hvem er den, der er selvstændig? Hvad er forskellen mellem selvstændige fiskere og selvstændige Grønland, hvis vi skal kalde dem for selvstændige? Der er en klar uligebehandling, forskelsbehandling i forhold til, at den største skattebetaling, som fiskerien betaler, er på 26%, men den almindelige borger betaler 42%. Hvorfor er der så stor forskel i skattebetalingen? I siger, at der skal oprettes nogle nye virksomheder for at innovere Grønland, for at skabe udvikling i landet. Hvem vil gøre noget ved det? Det var spørgsmål fra Jens Kleismidt. Hvem vil starte med at besvare? Vi kan allerede se Akaluseret med sin, der er markeret fra det der har markeret. Værsgo. Tak for spørgsmålet. Jeg kan måske sige, at det er en meget teknisk løsning, og det vil skabe en hel masse formuleringer, hvis man skal forstå, hvad der skal til. Det er en anden regnemetode, man skal bruge til at opnå den her 26%, som er tilregnet til fiskere. Men i forhold til det enkeltmandsvirksomheds eller andre i IS løsninger, virksomheder, og dertil, hvis man skal sammenligne med det med i forhold til APS eller IS, det er der sidder en anden situation. Formålet er meget afgørende her, fordi der kan være en meget svær situation, hvor man har sat administration i centrum og ikke selve personen. Det skaber en stor pres og vanskeligheder for at igangsætte et virksomhed, men så også tænke på, lad os sige, at vi fjerner alle person- og selskabs- og alle mulige former for fradrag, uanset om vi tjener 1 krone eller 1 million, og alle skal betale 30%. Er det, I ønsker? Forstået på den måde. Selskaber eller virksomheder eller IPS eller IS, fordi det skal anses særskilt. Der er en særlig vinkel. Der skal være en særlig vinkel for de virksomheder af interessegrupper og i forhold til skattebetalinger og tilbagebetalinger skal men vi går efter 30%. Tak. Den næste, der skal besvare spørgsmål, jeg vælger bare, at der ikke var en, der har markeret. Mutti fra IA, værsgo. Ja, jeg er måske oplagt til at få besvare den her spørgsmål, men det vigtigt i dag er, uanset om der er tale om virksomhed eller fiskere, vi skal ikke have en højere betaling til skat. Jeg synes, at vi alle sammen skal være enige om, at vi skal have noget mere til lommen. Og i forhold til virksomhedsbetalinger, dem skal vi have en reform af for at skabe bedre forhold for det enkelte virksomheder og selvstændige. Og det vi ønsker, at der skal være allerflest mulige private og selvstændige. Støtter du også, at man skal forhøje den her 26%? Jeg tror, at man skal kigge på, at man skal skabe lige grundlag og rammer for det selvstændige virksomheder, og det har vi brug for. Vi skal have
vi skal ikke have en voksende offentlig organisation. På den anden side skal vi have en voksende selvstændig og privat sektor. Jeg synes, at vi skal i samarbejde med andre partier finde den rigtige procentsats. Vi vil nævne i første omgang, at det er selvfølgelig selvstændigt. Sådan er forholdene. Men i forhold til, at vi er alle sammen ramt af, at man betaler skat til det offentlige. Og det er noget, vi hurtigst muligt skal gøre noget ved. Jens Gleismith, tak for den interessante spørgsmål. Det er rigtigt nok, at fiskerne også samler også pension på 6%, men den almindelige arbejder bliver frataget 10% af indkomsten til pension. Hvis vi får flertal i Inatsisartut, så skal vi prioritere, som også blev nævnt af Naalakkersuisut, og hvor de siger, at der skal ikke tillægges afgifter til borgerne, men derfra har de lige hentet 60 millioner. Det er det, som skaber splid og bremseklodser for den udvikling, vi ønsker. Den, som Inatsisartut bliver præsenteret, som vi også præsenterer, det er, at vi fjerner al den centrale administration og byråkrati og sænker skatten på den måde. Og på den måde kan vi sikre bedre forhold for fiskeren. Så I må gerne vælge til Naleraq, så skal vi nok realisere. Fiskernes og selvstændiges skattebetaling. Skal det have mere ens betalinger? Selvstændige fiskere er ligesom alle andre selvstændige, hvor de skal betale B-skat og A-skat. Det er jo ikke rigtigt, at den næste, der skal besvare, det er Jens Frederik fra Demokraterne. Man kan altid gøre rammerne bedre for det erhvervsfolk og selvstændige. Og vi ved godt, at skatten for fiskeren er lavere for fiskere. For os er det centralt, at vi skaber rammer, som gavner alle dele af erhvervet i Grønland. Og vi skal have nogle bedre forhold, så der kan være en større innovation inden for det forskellige erhvervet. Og på den måde, hvis man sænker selskabsskatten, så skaber man også andre muligheder til at skabe jobs. Lige nu kan man ikke sige, at det har et lavere skattebetaling, men der skal være nogle rette og bedre rammer, også for at skabe jobs i Grønland. Men skal det være mere ens? Vi skal have nogle meget lave personfradrag. Vi skal have innovation og udviklende private sektor i Grønland. Henrik Fleischer, værsgo. Jeg tror ikke, jeg forstår spørgsmålet helt rigtigt. Men forskellen mellem fiskere og selvstændige enkeltvirksomheder, er der tale om enkeltmandsvirksomhed? Fordi fiskerne er jo også enkeltmandsvirksomhed, men så betaler man forskellige skatter. Så vi har omsætning, og vi har udgifter, og vi har indtægter, så skal vi betale 82%. Så der er den samme rammer. Jeg tror, at det er de store aktieselskaber og ABS'er, som betaler mindre skat. Det er måske misforståelse her, men vi vil selv fra Rusland gå ind på, at der skal
reform, som ikke skaber pres og ikke giver tungere byrde hos befolkningen. Så hvad mener du med, at man ikke giver tillægger yderligere byrder? Der skal være reform for hele samfundet, og den her såkaldte fradrag på 4.480, lad os fjerne den. Så kan vi have fradrag til affald og husleje, og det er først derefter, vi kigger på skattebetaling. Det er noget, der skal undersøge. Det sidste besvar skal være Siumut. Tak for spørgsmålet. En ting, som lige skal præciseres her ud fra spørgsmålsstilleren, hvad der er op og ned. Fiskerne betaler, ligesom alle andre betaler skat, og det betaler, så at hvis man mener, at man betaler forskelligt fra den ene erhverv, så det skal vi have kampagner om. Men der skal være nogle klare og instrukser omkring skattebetalingen, så der er allermindst tvivl i samfundet. Men fiskerne har det samme vilkår som alle andre. Det skal jeg lige præcisere. I forhold til skattereformen, der blev nævnt her, den næste skridt bliver, at man skal, som vi arbejder i Siumut med, det skal vi fortsætte med. Så på den måde skal det være mere rentabelt, og der skal dannes bedre rammer inden for RPS og ES-området. Det skal vi fortsætte med. Tak. Så er der nogle spørgsmål fra rummet her. Ja, Sofie Kruse er næste, som har et spørgsmål. Ja, jeg har et spørgsmål omkring krisehjælp. Når man har oplevet en traumatisk oplevelse, for eksempel når man har mistet nogen, eller kender nogen, som er igennem en svær sygdom, og vi kan alle sammen blive berørt af det her, og når vi bliver udsat for nogle sådan situationer, og hvor vi selv er nødt til at tage kontakt til socialafdelingen i kommunen, og når man allerede bruger en masse kræfter på de her rent personlige ting, og hvor man samtidig er nødt til selv at rette henvendelse til kommunen, men hvem vil gerne sørge for, at man kan få bedre opstart af hjælp i kommunerne. Jeg kan selv komme med mit eget eksempel, mens jeg var i Danmark, hvor før vi kom ud af sundhedsvæsenet, så blev vi mødt af nogen og blev spurgt om, hvad vi havde behov for, hvordan vi havde det, således at det her måske mennesker, som har det svært, at de får mulighed for at få noget hjælp, og så de ikke bliver tabt af systemet. Jeg har et citat, som jeg er meget glad for, som jeg gerne vil komme med også. Hvad skal vi bruge naalakkersuisut til, hvis ikke de er til for at arbejde for de svageste i samfundet? Et spørgsmål, hvem har man lyst til at svare på det? Hvem vil man svare på det? Så vælger jeg nogen vilkårligt, og vi starter fra den ene ende. Siumut, Jensen, værsgo. Jo, tak til spørgsmålsstilleren, og vi synes også, det er et meget vigtigt spørgsmål, der bliver stillet. De svageste i samfundet, de skal have hjælp, og det er et ansvar, som vi har arbejdet med. Det citat, som du kommer med, det er vist Kim Larsen, der har sagt det.
Men inden for sundhedsområdet, så kan vi ikke komme udenom, at kommunerne også er nødt til at løfte på det her. Så i forhold til det nuværende sundhedsforlig, som de forskellige partier har underskrevet, altså det er det, vi arbejder ud fra, men det er ikke nok i sig selv. Vi har brug for flere midler til sundhedsområdet, fordi vi har meget store udfordringer. Men i forhold til hjælp, så er det også noget, som kommunerne skal løfte op om. For eksempel, hvis man er blevet berørt af en traumatisk oplevelse, så ved vi godt, at man ikke bliver løftet særlig godt, men det man så er nødt til at arbejde sammen med kommunerne om. Selvom lovgivningen og rammerne måske er gode nok, så er serviceringen måske ikke været opfyldsgørende, desværre. Erik Jensen, den her slags hjælp, hvordan kan man opnå, at man får den nemmest mulige hjælp, når man tænker på det rent lovgivningsmæssige? Det lovgivningsmæssige er måske i orden i forhold til rammerne, men som vi også sagde fra Siumuts side, altså man er nødt til at løfte opgaven sammen med kommunen i tæt samarbejde, fordi det er kommunerne, der løfter den her opgave, men i forhold til serviceringen, så kan det godt være nødvendigt, at vi leder efter en anden måde at løse det her på. Men Kanukuga, hvis man etablerede noget i Kanukuga-retning, så vil der også være flere muligheder og rammer, som man måske også kunne styrke op om. Derfor, tak for din meddelelse og din udmelding. Vi vil sammen med de forskellige aktører prøve at løfte det her, således at de her berørte borgere, dem er vi alle sammen nødt til at gøre noget ved. Den næste, der svarer, det er reduceret mest fra deres værsgo. Ja, altså det her kan jo ske for enhver. Og jeg har også selv mistet en af mine nære. Så når man snakker om sundhedsvæsenet, så er det følelser, man ofte snakker om. Fordi jeg har selv oplevet det på egen krop, og det gør så ondt, når man mister nogen. For eksempel til kræft. Vi mister folk, som måske ellers kunne være reddet. Hvorfor er man så bange for at snakke om cannabis? Det er noget, der er til stor fordel for dem, der er blevet ramt af sygdommen. Jeg synes, vi er nødt til at aftabuisere sådan nogle overskrifter, og hvad enten vi er enige eller uenige i dem. Det skal ikke være det, der skal være baggrunden, men i forhold til, hvad vi kan blive enige om. Men hvis man drejer det over i en skattereform, altså det er blandt andet det, vi snakker om med de her 30%. Der er måske nogen, der snakker om 25%. Men når man tænker på hjælp til familierne, der bliver snakket oven i hinanden. Hvordan vil jeg arbejde med det her? Det her 5%, det er fordi i forhold til vores sundhedsområdet og arbejdet med mennesker, det er det, vi vil have fokus på. Lige nu er det alt for meget administration, man har fokus på, selvom det burde være menneskerne, man har fokus på. Og den, der har rettet henvendelse, det er en person, der har brug for hjælp, og det er ikke den administrative medarbejder, der skal være i fokus. Ja, de skal selvfølgelig have nogle rettigheder som ansatte, men det er den, der har behov for hjælp, som retter henvendelse. Og det her bare med, at man bare henviser til nogen. Altså, det er de her administrative tiltag, som ellers skulle være til gavn, som har nogle negative effekter, og gør, at dem, der har det hårdt, får det endnu hårdere. Det er vi nødt til at overkomme. Det er ikke nok bare at sige, at man prøver at finde en løsning. Tak. Og det næste, der får mulighed for at svare, det er Erik Lange, værsgo. Det er fuldstændig rigtigt, at vi mister mange, og det gør altså rigtig ondt. Og når man har mistet nogen, så er den offentlige krisehjælp måske for usynlig i dag. Der er enkelte mennesker, som retter henvendelse til kommunerne og det offentlige for at få hjælp, og der hører vi, at de får afslag. Hvorfor? Hvorfor kan man ikke gøre det på den måde, at det offentlige tager bedre hånd om de svage i samfundet, når der er så stort behov for det? Altså, vi vil jo ikke være en fond, som tager sig af forskellige områder. Altså, vi hørte lige før, der var nogen, der spurgte, altså, når man er i et andet land, og man har været udsat for en traumatisk oplevelse,
Altså lige nu er der lutter forhindringer. Hvis vi i fællesskab kunne finde nogle løsninger, så ville det være det letteste for os alle sammen. Så efter min mening, så mener jeg, at i forhold til det her, hvor det er tungt og pludselig opståede situationer, i forhold til de vilkår, som man møder, så er det offentlige nødt til at lave en fond, hvor man skal bruge midler på de svageste i samfundet, og som måske har mistet personer. Henrik vil gerne tilføje noget. Ja, jeg forstod ikke lige helt det centrale i spørgsmålet. Det er meget ærgerligt, jeg hørte det ikke helt rigtigt. Men for mit eget vedkommende, så det minut er gået hurtigt, og det næste, der får mulighed for at svare, det er Inuit Ataqatigiit. Aqruq Bilman Egil, værsgo. Ja, mulighed for at få hjælp efter en traumatisk oplevelse, det er noget, som vi mangler. Kommunerne og sundhedsvæsenet og også Socialstyrelsen, det er noget, de skal arbejde sammen om. Og lige nu arbejder vi også på det, fordi at når der er nogen, der har haft slagtilfælde, eller hvis man har mistet nogen i familien, så bruger man rigtig meget tid på at vente på at få hjælp. Man bruger meget tid på usikkerhed, og det kommer også til at blive et spørgsmål om indtægter. Så det er et meget vigtigt stykke arbejde, der bliver taget op her, og jeg er enig, at dem, der har mest brug for hjælp, altså hvis man ikke er til for at hjælpe dem, hvorfor er der så et naalakkersuisut? Derfor er det meget vigtigt også en arbejdsmangel i kommunerne og til dels også i sundhedsvæsenet. Så de her bløde fag, det er noget, hvor det skal kunne betale sig. Altså dem, der arbejder med mennesker, de er begyndt at vælge andre jobs i stedet for at arbejde med mennesker. Så hvis jobbet skal være attraktivt, så skal det være afpasset lønmæssigt i forhold til, hvor hårdt det er, og hvor meget det tager på en. Det er også noget, vi skal være med til at sikre. Aqruq, det her, som du snakker om, hvad er det for et tiltag, som du snakker om? Med hensyn til det her hjælp. Ja, det er det, jeg prøver at forklare. Jeg synes, jeg prøver at forklare det sagt så tydeligt. Men vi mangler muligheder for at få hjælp. Vi har flere gange oplevet, at i forskellige regioner her i landet, eller i specifikke kommuner, hvis der er nogen, der opstår pludselig sygdom, eller man har mistet nogen, så kan man vente op til en måned eller 6 måneder på at vente på hjælp. Og det er også noget, som man kan miste rigtig meget omsætning på, og miste sit job på, så det er meget vigtigt, at man arbejder videre med det. Tak til Inuit Ataqatigiit, og den næste, det bliver Demokraterne. Simigaq Hajmal, værsgo. Jo, tak. Og også tak til spørgsmålsstilleren. Det er et meget vigtigt emne, som du tager op. Her i det her tilfælde er jeg nødt til at sige, at vi grønlændere, vi har vane for, at når der sker noget traumatisk, så er vi medfølende og empatiske. Og det synes jeg, at vi som samfund er en styrke som samfund. Når der sker noget, så drager vi omsorg om dem, der er tæt på det her, og det er en styrke. Så den her styrke, den er vi også nødt til at bruge i vores arbejde her. Jeg synes, at når man arbejder i selvstyret, så det her med kommunerne, fordi når man har orlov for eksempel, så er man nødt til at arbejde på det her som land. Vi er nødt til at forlænge perioden, hvor man ikke er i arbejde, fordi hvis man skal være et helt menneske, eller hvis man skal vende tilbage til den normale hverdag, altså det er også på grund af at Demokraterne har stillet forslag via Anna Wangenheim omkring psykisk førstehjælp, som hun har stillet forslag om, og dertil er vi nødt til at sige, at for Demokraternes side, så er det meget vigtigt for os med det her emne, fordi vi har ikke råd til, at de problemer, som vi oplever i dag, altså nogle gange er det pludselig opstået. Når man møder sådan nogle omstændigheder i livet, dem der skal yde førstehjælpen, de er nødt til at stå klar.
Også hvis man tænker på begravelse, altså hvor det gør utrolig ondt, når man selv er familiemedlem, at prøve at løse de her opgaver. Så når man bare tænker på de her forskellige ting, altså så skal det måske være nogen, der står klar, som kan tage ud til de forskellige steder. Det er måske det, vi har behov for. Der er nogen, der siger, at vi er nødt til at være mere ens her i landet. Simir Heimann, tak til for jeres svar. Det næste, der svarer, det er Naleraq. Rikke Mathilde Høgdam, værsgo. Tak for spørgsmålet. Der er ellers nogen, der har nævnt tidligere, at man måske er nødt til at lave en prioritering af, hvem der har det hårdest. Men vi er nødt til at tænke på, at vi alle sammen kan blive ramt, og vi alle sammen kan få det her behov, hvor vi har behov for at få akut førstehjælp, og det er vi nødt til at kunne have mulighed for. Og så skal man også tænke på, at dem, der arbejder med det her, dem, der arbejder med mennesker, de arbejder virkelig hårdt på det her. De bruger rigtig mange ressourcer på det. Men der er også rigtig meget administration, hvor det selvom det burde være, at man har fokus på mennesket, så derfor er vi også nødt til at tænke på, hvad er det for en måde, vi arbejder på, hvad er det for en måde, vi gerne vil hjælpe folk på, fordi det er også noget, hvor vi er nødt til at tilpasse os som samfund. Vi sagde så fra starten af, altså hvem er det, at vi vil lave udvikling for her i landet, for hvis skyld er det, vi vil lave udvikling. Der er nogen, der snakker om penge, man bruger flere 100 millioner om året på folk, der arbejder udenfra. Man bruger 100 millioner om året på Danmark, som ellers kunne gå direkte til folk her i landet. Det, som spørgsmålsstilleren spørger om, det er omkring førstehjælp. Altså hvis man skal have bedre mulighed for at få hjælp, altså hvad er det så, man er nødt til at ændre på? Rent lovgivningsmæssigt, et rigtig godt spørgsmål. Dem, der har behov for at tage til læge, de har det meget svært lige nu. Hvis der er nogen i en bygd, som har behov for tandlægehjælp, så får de bare fjernet tænderne, hvis man... Når man prøver at få hjælp, så prøver de at undgå at give hjælp. Hvis man er syg, altså så er man nødt til at have hjælp. Vi tager jo ikke til læge bare for sjov. Lad os ansætte folk udefra, altså hvis vores tænder er i uorden. Tak til Naleraq for jeres besvarelse, og nu går vi videre til næste spørgsmål. Den næste og sidste spørgsmålsstiller er klar. Den næste er Bilungra Christensen. Hun vil gerne spørge ind til uddannelsesmuligheder. Ja, tak. Vi var lidt inde på uddannelse i starten. Jeg er studerende som fiskeriteknolog i Sisimiut, og sidste år fandt jeg ud af, at jeg havde autisme. Da jeg kom hjem fra Sisimiut til Nuuk, blev jeg ikke informeret omkring, hvor jeg skulle henvende mig til. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre, og jeg havde en diagnose. Jeg er nok ikke den eneste, der oplever det samme i Grønland, så jeg tænker på grund af det, så har jeg valgt Inuit, så vil jeg gerne spørge, hvem vil gøre noget for dem, der har en usynlig handicap, for at sikre, at det får en mest almindelig dagligdag. Tak. Hvem vil gerne besvare til spørgsmålet fra Bilungra Christensen? Der Knud Klemann har markeret. Værsgo. Ja. Tak for det spørgsmål, Bilungra. Det er jo helt rigtigt, at du er ikke alene om det med en usynlig handicap, men der er ikke tale om en sygdom. Hvis vi kigger på rigsfællesskabet og det forhold og vilkår, der er, det er meget bedre
end hvad vi har i Grønland, og vi ved godt, hvor vi står hen med det. Så i forhold til vores forhold, kan man gøre noget ved at skabe en uddannelse og nogle boliger, som er tilpasset dem. Tak. Vi siger tak til Adesut. Hvem vil være næst til at besvare? Muttiborg ikke værsgo endnu et artikel. Det er et meget vigtigt spørgsmål, og tak for det. Det usynlige handicap er noget, vi fokuserer på i den kommende uddannelsesreform, men ikke alene uddannelse, men hele vejen fra børnehaven, folkeskolen og uddannelse og hverdagssamfundet. Og det er det, vi har brug for at have et grundlag for. Så I skal forvente, at i den kommende valgperiode skal vi arbejde på, fordi det er en af vores, som vi arbejdede på i den forrige valgperiode, for at gøre noget ved det, for at skabe det vilkår og forhold, som gør, at forholdene bliver bedre. Og det er det, vi skal fortsætte med. Vi er kun dem, vi er i et meget udstrakt land. Og vi skal skabe muligheder for dem, der har det hårdt, fordi vi har alle sammen behov for dem for alle, og dem, der har det hårdt, skal også føle sig, at der er nogen, der har behov for dem. Det er noget, vi skal arbejde på. I forhold til realisering af det, hvad er dit forslag? Først, vi skal have midler til det, fordi undersøgelserne viser, at der er behov for det, så der kan være hjælp til dem. Det er den første del. Der skal være nogle, vi skal ikke spare på uddannelsesmidlerne og for dem, der gerne vil udvikle sig, fordi det er investering for fremtiden. Helmer, Fleischer, Rostock. Ja. Det er ærgerligt, at du måtte stoppe fra din uddannelse fra Sisimiut. Og du er stadigvæk i gang. Gudskelov. Den her uddannelse, det er en kæmpe stor uddannelse. Vi bliver nødt til at opnå eller have nogen til at varetage i disse uddannelser i forhold til folk, der har det hårdt, fordi jeg har en mild ADHD. Jeg kender nogen, der har det, som er lige så unge som dig, så kunne jeg godt forstå, hvor specielt det er, men pågældende er meget dygtig. Men hvordan kan vi skabe bedre rammer for disse? Så vi bliver nødt til at lære, at den uddannelse, som den pågældende har, og der skal være nogle sammenhæng mellem med disse hjælp hele vejen fra børnehaven og skolen og så til hele vejen til uddannelse. Så det er det, jeg vil henvise på og kigge på og undersøge, hvad det lære og inspirere os fra det uddannelser, som kan hjælpe med disse lidelser. Og jeg kender også til andre uddannelser, som giver muligheder for dem, der ikke er så boligorienteret, så man fokuserer mere på det ikke-bolige. Tak. Det næste er Simika Heilmann, der skal besvare spørgsmål. Værsgo. Tak for spørgsmålet, Bilungor. Jeg synes, du skal have en klap i skulderen, fordi du klarer dig så godt. Jeg vil gerne rose dig, at du fortsætter selv, om du er i en særlig situation. Og disse folk har vi brug for i Grønland, og vi skal også sikre og fokusere på de forskellige uddannelser, som skaber plads til sådanne mennesker.
Derfor synes jeg og er taknemmelig over for, at vi bringer disse op på bordet, og jeg kan se, at selvom vi har brug for alle i Grønland, alle og enhver i Grønland, så skaber vi nogle bremseklodser og forhindringer for disse. Alle og enhver, uanset hvordan det har, det skal have en chance til at tage en uddannelse eller gå videre med det, fordi vi har alle sammen brug for alle og enhver. Aki-Matilda Hødam, værsgo. Tak for spørgsmålet. Vi prioriterer og sætter værdi på, at vi skal på udgangspunkt af os selv og innovere og udvikle uddannelsen. Og vi ved godt, at vi giver hinanden plads i ældre uddannelser, fordi vi skal udnytte det styrker, som disse forskellige folk har. Nu skal vi til at igen tilpasse os og kigge på en hel lærer og læse en hel masse bøger og læse en hel masse ord. Vi skal på vores egen udgangspunkt. Vi skal ikke tilpasse til systemet, men det er systemet, uddannelsessystemet, som skal tilpasse til os. Hvordan skal vi så skabe plads til disse folk i folkeskolen? Jeg kunne høre, at der kunne udarbejdes en undersøgelse eller en andre former, men vi skal ikke være i tvivl, at alle dem, der er uddannelsesansøgende, det ved allerede godt, hvordan det har det, og det kender, hvilken diagnose det har, og vi skal danne bedre rammer, lovgivningsmæssige rammer for at give mere plads, uanset om du har ADHD eller autist, så skal vi fokusere på at fortsætte med de styrker, du har. Det sidste bliver Siumut Kim Kielsen, værsgo. Tak for spørgsmålet, Bilungor. Her i landet er det for almindeligt at pege på andre, at disse folk er handicappede, og disse er ældre. Jeg har siddet i spidsen i rigtig mange år. Det har vi drøftet rigtig mange år, men derfra skal vi finde nogle muligheder, men økonomien er altid en forhindring. Men det skal være på Sydgrønlandsk personen, som skal være i centrum, fordi sådan folk har nogle meget store styrker, ligesom det her halskæde, hvor man kan vise, hvordan man har det. Det ser man i andre lande, men det har en masse kundskaber og styrker. På den anden side, i folkeskolen, hvis du ikke behandler dig på den måde, så er du urettig. Det er det, vi har selv skabt. Hvordan kan vi ændre på det? Jeg kan allerede se, at alle partierne er parat på at gøre noget ved det. Vi har alle sammen brug for alle de styrker og alle de ressourcer, vi har til at danne et stat for os. Vi har alle sammen brug for alle og enhver til det arbejde, der skal til. Hvorfor kigger vi ikke på hinanden? Men du sagde, at Kim Kielsen, at du har arbejdet for det, men har man manglet midler og økonomiske ressourcer? Hvad skyldes, at I ikke har gjort noget ved det? Jeg siger ikke, at der ikke er nok økonomi eller midler til det, men man prioriterer andre områder, og man skal måske prioritere andre alene fysiske forhold for det handicappede. Selv tilbage i 2017, hvad gjorde vi dengang? Vi har nedprioriteret området alt for mange gange. Vi skal samle os og udvikle hinanden, uanset hvilken handicap man har, så skal vi løfte hinanden. Tak.
Efter vi har besvaret spørgsmål, så skal alle partierne afslutte på 1 minut. Sidste gang så startede vi herfra, men denne her gang så starter vi fra den modsatte side. Så skal Siumut starte med at afslutte. Minuten starter nu. Jo, tak. Vi er fra Siumuts side ikke i tvivl, og vi vil gerne stå klar til at tage medansvar. Vi havde et lille teknisk problem i starten. Så jeg vil gerne sige, at fra Siumuts side, så går vi til valg på, at vi skal have bedre økonomiske vilkår, således at vi står bedre rustet til at opnå statsdannelse, og borgernes vilkår skal vi også prøve at sikre på samme vilkår. Vi skal også have meget større fokus på sundhedsområdet. Børnene er vores fremtid, så vi skal have bedre forhold på folkeskoleområdet, og vi er klar til at samarbejde med IMAK omkring det. Vi har sagt omkring skatteområdet, som vi gerne vil gøre noget ved, og så er der også den her 95/5 byggeordning, som vi gerne vil fortsætte med at støtte op om. Der er rigtig mange sager, og jeg håber, at de sætter ind i Siumuts valgemner forud for valget. Og den næste, det er, at der 17 minut starter nu. Værsgo. Måske skal jeg starte med en af Adasuts gamle sange. Det er det, som Hans Hansen har skrevet melodi om, og at man skal tage udgangspunkt i mennesket, og et menneske, der kan selv, det er det, som vi skal gå op i et menneske, som tror på sig selv. Vi skal vide, at vi ikke er nogen sølle stakler, og der er ikke nogen, der skal sige, at I er nogle sølle stakler. Derimod skal vi stole på os selv. Der er ikke nogen andre, der skal fortælle jer, at I er nogle sølle stakler. Det er et menneske, der stoler på sig selv, som kan opnå, at landet opnår selvstændighed. Man kan ikke opnå selvstændighed, hvis der ikke er mennesker i et land. Det er først, når I løfter det her, at vi kan løfte hele landet. Det er flotte forskrifter. Altså, flotte ord giver ikke flotte resultater. Man kan godt have flotte ord og opnå dårlige resultater. Det næste, det er Ruslop. Jeres minut starter nu. Værsgo. Ruslop blev etableret for på samtlige områder at sikre, at det er de hjemmehørende, man har fokus på. Vores ressourcer, både vores levende og ikke levende ressourcer, vores kultur og arbejde, vores egen arbejde, vores virksomheder, vores handel, medborgerskab i verden, der skal vi selv stå forrest. Jeg ønsker jer godt valg. Tak til Rusland. Og det næste, det bliver IA. Værsgo. Til at starte med, så vil jeg gerne sige tak til jer fra LUDZ, for at I har afviklet det her meget positive valgdebat her til aften. Vores land, mulighedernes land, skal være et sted, hvor vi danner fundamenterne på baggrund af det her valg. Og vi er nødt til at sikre, at vi får det bedste fundament. Vi kan høre her i dag, at vi har behov for alle kræfter, og fordi folk har meget stor viljestyrke her i landet. Samhørighed betyder ikke, at vi skal afsøge den bedste, afsøge forskellige muligheder, hvad enten vi er forskellige, hvad enten vi kommer fra forskellige partier, eller hvor enten forskellige, hvor er, så vi alle sammen prøver at sikre, at vi alle sammen prøver at sikre, at mulighedernes land er noget, som vi selv prøver at etablere. Næste, det bliver demokraterne. Jeres minut starter nu. Tak. Fra demokraternes side stiller vi op til forandring. Vi vil gerne skabe et land, som kan have et godt ansigt udadtil. Et land, som er godt at arbejde i, fordi vi har behov for alle.
Et land, som er godt at leve i for alle, et land, som er nemmere at leve i, uanset hvad man har oplevet i hverdagen, og et land, hvor man bedre kan sørge for sig selv. Fra demokraternes side, hvad enten vi skal tage hele ansvaret selv, så står vi klar, og vi kan sagtens klare det. Vi har stillet 26 op til valg, og det må I gerne huske på, når der er valg den 11. Tak til demokraterne, og det sidste, de bliver Nalerak. Værsgo. Jo tak, hvor er det dejligt. Vi har 62 kandidater, hele fra Nalerak og hele rundt omkring kysten. 62, der er aldrig så mange før, der er stillet op for vores parti. Og vi kan se, at der er mange, der følger vores parti, fordi vi gerne vil opnå statsdannelse, hvor jeg er glad for, at vi kan stå sammen om det. Og hvor jeg er glad for, at vi kan høre jeres stemmer. Jeg har noget vand her fra Danmark. Vi har altså vores eget vand. Lad os smide det her stads ud. Vi kan godt selv. Vi er nødt til at tage udgangspunkt i os selv. Der er fyldt med fisk i vores farvande. Vi vil lave udvikling sammen med vores fiskere. Det er det, vi går op fra Naleraks side. Det er fiskerne, der understøtter os. Lad os oprette vores egen fiskeskole. Lad os få en fiskeskole i Ilulissat. Nordgrønland vil også gerne udvikle sig, og det skal komme hele landet til gavn. Tak. Således er vi kommet igennem vores valgdebat fra Ilulissat. Tak til alle, der har lyttet med, og alle deltagerne.